Hvad betyder det for jer, at I har jeres butikker herude i Bazar Fyn? Den er meget spændende, og den er meget god. De kommer mange mennesker, og de køber ind, og ja, det er dejligt. Og så det er på grundhandlerne, det er store konkurrencer, ja, men den er god. Så det er hårdt arbejde herude. Prøv at fortælle, hvor mange timer du arbejder hver dag. Men jeg er næsten 8 til klokken 12 eller 11 om aftenen, jeg arbejder. Den er meget hårdt, fordi jeg har næsten 3 forretninger, så det er hårdt. Men det starter, men jeg håber, at i hvert fald vi tjener meget penge, så ansætter mange personaler. Så det er godt. Så det vil sige, at du er faktisk både ved frisøren og lidt i grønthandleren, og så også en del over i din restaurant? Ja. Ja, det er den eneste iranske restaurant, ser du, på hele Fyn. Hvad er det, der er specielt ved iransk mad? Det er forskellige ting. Suppe, ris med safran, og så vi har nogle grill med kylling, og så kebab. Vi har forskellige ting, så de kan godt lide dem der. Nu har du boet i Danmark i 6 år. Hvad er den største udfordring, synes du, ved at komme her til Danmark og så forsøge at starte butikker op, som du har gjort? Så det er første gang, jeg tænker, at det er meget svært, og jeg er meget spekuleret på arbejde, fordi jeg er ikke så god til at snakke dansk og forstå meget dansk. Men det gik det godt, fordi det er danskerne, de er meget åbne og hjælper til udlænding, jeg synes. Så de kommer hjælp til alle muligt. Så gik det godt. Der er gang i butikken. Vi tager den lige igen. Hvis du skulle give et råd videre til måske andre danskere med anden etnisk baggrund, som gerne vil starte butik, hvis de gerne vil starte butik, hvad skal de så gøre, hvis du skal give dem et råd? De er i kommunen, de kender nogen, så de kan godt hjælpe med at starte butik. Men ikke at starte med penge eller i kommunen. De ikke hjælper med at give penge. Men nogen personale, de kan godt give, hvordan de skal starte på arbejde, hvordan kører videre.